rød. Nå. Ja. No. 5. Okay. No. Ja. No. Jeg kan bare det der pis. No. Ja. Nej. Men så er det jo, at man skal drikke et eller andet per tåre, fordi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Du skal drikke 3 tårer. 3. Ja, de er 15. Altså, det skal de der sådan 15. Nå, ja, den kender jeg godt. Jeg har haft nogle numre med, man kan ikke have dem. Hvor? Jeg kan rigtig godt lide, at jeg så dem på Jeg har bumser over det hele. Festival-band, som var der. Ja. Dem og både kommer der. Det er altid live, de gør det altid så anderledes for man. Hvordan fanden kan det hænge fast? Jeg åndede på det. Det er norske dødsspecialsband. Bums lige der. Fuck nu dig, mand! Ja, vi kan sidde og finde bumser på hinanden. Så finder du en på mig. Ja. Der. Hvor er vi langt ud. Så finder en på mig. Der. Så sidder vi bare ude og peger bumser på hinanden.